Rudolf, han bliver altså forladet. Ja. Hvorfor taler jeg om Rudolf? Ja, der er nogen nok, vi skal ikke. Ja, der blev der af moren. Forsvandt hun også? Det er bare sådan. Typisk kvindemenneske. Bare sådan en skride fra hende og lukker med bræt. Nej, ved du hvad? Nu synes jeg, du strammer det. Det er stakkels fiber, der har sendt nogle røvgang og efterladt med barn og ansvar. Jeg står da lidt typisk egoist. De skider der ikke af en mand. Hvad blev der af fader? Ja, jeg tænker sig, at han forsvandt bare så en egoistisk skideræk af en mand. Det er typisk mandfolk. Og nu kæft, Rita. Rudolf, han havner altså sted af fine familie. Æg og ro for det. Alt det fine står. Bortset fra en ting. Hvad var det? Det så så smukt ud på overfladen. Det var rent facade. Der var ingen varme og kærlighed. Rudolf, han fik aldrig opmærksomhed. Der var ikke tid til så. Nå, så var det godt, de havde dig. Hvad skal? Nå, men altså. Jeg har jo lavet sådan det der værd gennem tiden. Jeg har været skibskok for de store verdenshave, og jeg har været bottler hos flere fine familier. Man ikke kan se det nu. Ja, det var fra en dag lille skæbne, at jeg havnede hos Rudolf, adoptivfamilie som bottler. Ja, der var sådan en stil over dig dengang. Men tiden gik, så fik Rudolf og jeg sådan et tættere og tættere forhold. Man kan nærmest sige sådan en slags far-søn-forhold. Og det var faktisk holdt lige siden. Lige indtil den tragiske ulykke. Ja, det var godt nok en tragisk ulykke. Ja, det var jo ikke lige den ulykke, jeg hensyn til. Det var en ulykke, der skete flere år forinden. Altså faktisk ændrede mit liv radikalt. Det var det. Fortæl dig. Ser du altså. Rudolfs nye far, han var bankdirektør. Udadtil så en og retskaffen mand. Men i virkeligheden, der var han sgu en dårlig far. Og hvad er var? Der var sin hustru utro med kvinden fra banken. Der er 2 mere. Præcisen er, at de skulle have fået en datter sammen. Ja, det der er rygter. Et andet sted ude. Det er sagt, det lever jo ligesom af. Det gør det. Skål. Ja, skål. Ja, moren, hun har altså fået ligesom de her rygter. Og den uanset der var hun som helt upåvirket med det. Men i virkeligheden, der var hun dybt såret, ikke? Så jeg blev der, hun slog sig på pladsen, du ved ikke, og hun kendte nærmest ikke ruller. Hvor forsvandt han hen? En aften, der var sgu blevet for meget, ikke? Simpelthen, ikke? Så godt beruset, du ved det. Så hun ud og startede sin bil og gå ud for at finde faren der. Hvad skete der så? Ja. Det hun ikke vidste var, det var, at faren der, han var på vej modsat vej, sammen med penge der. Det var ikke røv, det der.
Som vi har. Fuldstændig. Ligesom vi har. Sigtet herfra. Og lige 0. Ja, der kom de så kørende. Direkte mod landet. Gribet fører og alt for meget fart på. Så rundt om i næste sving. Så skete det uundgåeligt. Bang! Alle tre døde. Lige med det. Det var satan. Ja, det var satan. Og der stod jeg. Og var arbejdsløs. Okay, det gør nu. Nej. Råd på lommen. Så endte du her. Noget skulle jeg foretage mig. Der blev ingen af de ruter. Ruter, der var ind og ud af systemet. Fra det ene børnehjem til det andet. Det var skåret at følge den ret. De gjorde det fandme. Hvorfor stand han hen? Pludselig dagserne, så stod han her. Det sammen med det Jacques, der sidder derovre. Yes. Så han rammer og tror, han tager springet fra børnehjemmet der. Så har han fået Yllehavs chefdirektør Friis, der sidder der. Friis, han er på øje fra hans skævner som bogehals. Hvad fanden? Det var sådan en skide journalist derinde. Altså, komme hen til den bagbrødskab. Svine og lusken. Ja, det er godt. Og vi var de gamle ting. Det der. Ja, nu skal vi ikke skræmme videre den unge mand med. De journalister. De skal sgu spænde over det. Løgn og latin hele muligheden, siger jeg. Og når vigtigt synes, som en skulle have været forsvarlig orden. Og om jeg skulle have prættet huset til fyrelsen. Nej, og hvor fældet er. Gud skal vide, at jeg passer godt på mine ansatte. Det var ikke for at blive op i noget. Jeg skulle ligesom også på vej ud ja, sådan det måde. Men roligt, du bare snakker om kriser og forurening og sidste bøger og den slags. Der er chance. De gamle skurk, du må fælde min påtale i min bedstemor, for at holde jer. Nej, du får lidt blodtryk. Ikke skat. I blodtryk var sgu ikke noget. Kommer ikke til. Jeg kendte, det skulle være en filmer i den dreng. Han var som en søndommer. Hummer!